Hvorfor må jeg ikke være med? Det er fordi, du ikke er sød. Og du er altid så voldelig. Og du ikke følger reglerne. Jeg tror jeg lige, vi spoler tilbage. Big, hvad gik der galt i den her leg, drenge? Kan I fortælle mig reglerne? Man skal være sød mod hinanden. Og man må ikke slå. Man skal følge reglerne. Pyt! Videre! Skal vi lege? Ja. Yeah.